Ja, samarbejdet med Kingo har været fantastisk, at jeg får en melding i god tid om, at der er en potentielt god sag og får mulighed for at komme ud og kigge på det. Og ret hurtigt fik vi etableret, at det her det var faktisk en sag, der kunne blive forretningsmæssigt fornuftig for begge parter. Da vi fik kontakt til Kingo, talte vi konkret om nogle materialer, og vi afleverer simpelthen en ønskeliste, som Kingo så har haft hængende på deres opslagstavle. Vi oplever så en dejlig proaktiv samarbejdspartner, som ringer og spørger, kan I bruge 7 km træåser til noget i jeres projekt?